Den kendte maler, ja måske en af vores største malere, Thorvald Mors, er afgået ved døden. Han var blandt andet kendt for sit meget koloristiske udtryk, og som sagt, så var han en af de få billedkunstnere, som var kendt i brede dele af befolkningen. Jeg synes, den kunstneriske proces gør, at man bliver klogere. Og jeg bliver nysgerrig på døden, så prøver jeg at undersøge så meget som muligt, hvordan folk reagerer, hvad det er, der sker med det. Men jeg har jo selv nogle oplevelser, som jeg fortalte før, som jeg er inspireret af omkring begrebet døden. Fordi jeg har den alder, jeg har. Og på et eller andet tidspunkt, ligesom når du sidder i venteværelset op hos lægen, så kommer der en af døren og råber, næste! Det er mig. Det er tæt på. Første gang jeg fik at vide, at filmen skulle hedde Aldrig mere i morgen, så blev jeg rørt. Jeg anede ikke, hvad filmen handlede om. Men det blev jeg, fordi det satte sådan en masse tanker i gang. Fordi vi hele tiden glemmer at leve i nuet. Det er enten, hvad skete der i går, hvad skal der ske i morgen. Så det der med aldrig mere i morgen, det tænker man jo ikke over. Eller sådan, jeg synes for mig rummer det enormt meget, og den pakker godt den her historie ind, den titel. Så det er helt perfekt. Aldrig mere i morgen. Der er et gammelt ord, der siger, at du er ikke rigtig død, før du er glemt. Men mange i vores samfund, i vores tid, når du har været til begravelsen, så skynder man sig væk fra det. Nu er det glemt, nu er det glemt et eller andet. Ja, du ligger over på det ukendte grav, og du ligger et eller andet på en gravsten i Svendborg osv. Og det generer mig, da min mor døde for 12 år siden. Jeg taler da med hende nogle gange. Hun er nærværende. Jeg ser noget med mine børn og børnebørn og tænker, ej, det skulle min mor have set. Hun er der et eller andet sted. Og der forsømmer vi den intellektuelle og den sjælelige mulighed, vi har for at udvide det i en abstraktion til, at du er ikke rigtig død. Du er først død, når du er glemt. Det er inspirationskilden for mig. Velkommen til de her filmoptagelser. Og jeg håber, at vi optager her de næste 12 timer. jeg vil fortælle jer lidt om filmen. Filmen hedder Aldrig mere i morgen. Det er i store træk en ældre kunstmaler, som har succes. Han har en meget yngre kone. Han har også en helt ung datter. Og han har også en voksen søn, som han er på kant med hele tiden. Og det er tit fædre og sønner, det er jo helt bibelsk, har det svært med hinanden. Jeg har det fint med min søn, sådan i almindelighed. Men normalt er han bortrejst. I alle tilfælde. Når Erik selv er med i billedet, så er det ligesom mig, der fungerer som instruktør. Man kan sige, at Erik er stadig ligesom den, der styrer, hvordan billederne skal være osv. Men i selve personinstruktionen er det mig, der tager over, når han er i scenen. Og selvfølgelig også på nogle af de andre spillere, for det er svært for ham at forholde sig til, hvordan de spiller, når han selv står i billedet. Jeg synes, det har været fascinerende at arbejde med Erik, samtidig med, at han også arbejder sammen med Louise. Fordi de instruerer jo filmen sammen. Og det er jo ingen hemmelighed, at hun også er hans datter. Men den måde, de harmonisk formår at arbejde sammen på, og instruere på, og lave en film sammen på, det synes jeg er ret fascinerende. Og det har de været rigtig gode til. Når man er far og datter, der arbejder sammen, så nogle af fordelene er jo, at jeg forstår ikke enormt hurtigt, hvad han mener. Vi har arbejdet sammen i rigtig mange år på flere film, så jeg kender ligesom hans forhold til spillerne og til billederne. Og vi har jo snakket så meget om historien, når vi har siddet og skrevet den sammen, så jeg ved jo også, hvad han vil med de forskellige scener. Thorvald er en patriark, som man kender fra håndværksmester og i høj grad kunstner, altså nogen, som har brugt meget sig selv. Personligt, og så udvikler man også sig selv med et meget stort ego. Og egentlig også har givet meget sig selv.
Fordi som jeg siger, det der at være selvoptaget, det er jo proportionelt, hvad der kommer ud af det. Er du selvoptaget, der ikke kommer så meget ud af det, så har du et problem altså, ikke? Og han er patriark og har høje tanker om sig selv. Og så har han via sin kunst, som er succesfuld, omsat en masse penge alene. Og dem, det præger familien på en eller anden måde. Vincents forhold til Thorvald, hans far, ja, det er noget anstrengt. Det er givetvis en far, som han på rigtig, rigtig mange områder ser meget op til, men som også har været helt fraværende. Så det opbygger jo den her underlige form af afsavn, og afsavnet er også blevet til en lille smule sådan kærlighedshad. Så er vi klar til det. Det er en opstændelse. Og ro. Råapparatet. Det kører. 94 først. Min erfaring med den her slags møder, åbning af testamenter, er jo, at et dødsfald ikke sætter en stopper for et menneskes aktivitet. Den kraftige, stærke personlighed, han har eller havde, har jo virkelig lavet et kraftigt aftryk i alle os, der er samlet her i dag. Og det vil det også fortsat være. Det lever videre. Hvilket vi skal få bekræftet af det, der nu skal ske. Jeg vil godt lige sige, at der er tale om en formue. Der er tale om en meget stor for os. Ja, tak. Jeg havde bare helt okay. Tænkt så gør vi noget andet. Ja. Det her var i forhold til, hvor kameraet står, og hvad side af arken er, hvor vi står. Nu skal du kigge rundt, og du må gerne vente dig lidt. Prøv at kigge lidt mere derhen af. Det der er rigtig godt. Så fanger du også lyset i forhold til hårde længere. Sådan. Vi gør det igen. Det er jo dig, Jonas. Det er ikke med det. Du skal også have en så laver vi de sidste justeringer inden en optagelse. Optagelse og stille. Apparatet. Kør. 91 anden. Jeg går efter harmoni, ikke? For jeg var sikker på, at de penge bare ville forstyrre. Hvad? Kan du være nok? En fang for unge kunstnere? Bare hvis du er skide i unge kunstnere et stykke? Så den rensproces, når han hører, hvad sønnen synes om selv, hvad hans kone synes, hun blev lukket ind og domineret af ham, og hvad hans tidligere kone synes, og så videre. Via den proces, der frigør det ham, så da han endelig går ind i dødsriget, så har han været en renselsesproces igennem. Men det, der dialektisk er interessant ved filmen, det er, at han har også begyndt at give plads til de andre. Så alle de andre udvikler sig på en eller anden led på nogle trin positivt. På den led ligger der et bevis på, at meningen med døden, det er at give plads. Og man taler om dit evige liv, det tror jeg ikke på, men jeg tror på det evige liv. Og der behøver du nødvendigvis ikke selv at være med. Du kan bidrage med et eller andet, og jeg bidrager med mine historier her. Til en pude. Jeg har engang spillet en helt svær scene til et hvidkålsord. Det er fedt. Hvordan gik det? Det gik skide godt. Jeg synes, vi starter med den. Vi optager flere forskellige sange. Det, som vi gør, du skal forestille dig, det er, at I kommer ind på hospitalet, og jeg, som er din far, ligger her og er syg. Og så er du lidt nervøs for, om han er meget syg, eller om han bare er lidt syg og kommer hjem igen. Ja, vi skal også lave vending i den her, ikke? Ja, og senere bagefter, Kim, yes. Så har vi tilsvarende nærbilleder, de lytter bedre til det, vi lige har optaget til sammen. Ja. Men nu bliver vi heroppe.
Vi begynder, hvor er sygeplejersken henne? Hun kommer gående ned ad gangen. Jeg har noget her, både der og der, men det laver vi lidt senere. Nu skal du se, nu når vi siger værsgo, så går du ind på samme måde som det er. Og så går du så langsomt her og kigger på hende. Og kigger ned på ham. Og så siger du din replik og kalder her. Og så får du kontakt med hende der. Det er min kone. Det er min kone. Nå, undskyld. Nå, det skal du ikke være ked af, den har vi fået før. Jeg er faktisk lige så gammel som ham, men... Det, når du så siger det, så går du, vi skal lave det arrangement. Det er for stort et billede i forhold til de andre ting, vi har klippet sammen. Ja. Men vi kan lige så godt arbejde med hele scenen nu, venner. Fuldstændig. Så jeg ligger der, og du har en sygeplejerske. Og værsgo. Alice er jo kone til Thorvald, og de har et barn. Hun er seksolog og tidligere, hvad kan man kalde det, digter på E. Det var sådan, de mødtes. Lucia, hvad ser du derinde i det apparat? Jeg tror, at de er et par, der er meget trygge ved hinanden og forstår. Hun forstår hans kunst, og han forstår vel også hende, men jeg tror også, at hun har en måde til side sat noget af sig selv for at kunne være den kvinde over for ham. Fordi han er en kæmpe ego, som skal fodres. Og der tror jeg, at Alice har til side sat lidt sig selv for at give ham den kærlighed og opmærksomhed, han har brug for. Men de er sådan et ret stabilt, fasttømret par, tror jeg. Against all odds. At han er meget ældre end hende, og alle andre tror, hun har giftet sig med ham for alle pengene, han har. Men jeg tror, det er ægte kærlighed for begge sider. Men bare for, at vi også er klar til det næste, tror jeg, så tror han lige op i døren. Og det er jeg mener, han bliver sådan her. Ja, fordi på Pilbrej, så sender jeg sådan en på, men det er smidt ud med sammen. Hej far. Ud. Det er det, der er så forfærdeligt. Han når ikke engang. Og så står pigen. Jeg er sådan helt nysgerrig. Ja, jeg er klar. Her. Og så står han og går et lille skridt frem igen. Og siger, at jeg troede. Du troede. Eller hvad de nu siger, ikke? Han kommer ikke længere ind her. Det havde jeg forestillet mig. Ja. Yes. Prøv lige at gå ud. Jeg skal lige prøve det selv. Prøv at se. Ud! Jamen ind. Vi åbner døren her. Her til vi første omgang. Vi er klar til en optagelse. Optagelse og stille. Søg den der. Værsgo. Ud! Jamen far, hvordan? Ja, hvordan? Du plejer sgu ikke at interessere dig. Ud! Du plejer ikke at interessere dig, hvordan jeg har det. Var det den sidste, den her? Det er modtaget Ida til Louise Kjær. Vi har to niveauer, der er en parallelhandling. Og den består i, at der foruden den realistiske handling, som er den, vi kommunikerer bedst på, så er der nogen, der løber og udspionerer familiens reaktion på, at ham, der døde. Hvordan reagerer de? Og der er jeg konstrueret, der er en engel. Man skal jo helst tro på det på en eller anden måde. Og selvfølgelig bare det, hvad for noget tøj skal hun have på, hvordan ser hun ud. Hun skal jo helst skille sig lidt ud fra de andre mennesker, vi ser i filmen. Og det har vi så gjort ved, at hun har en gammeldags kjole, en gammeldags frisyre osv. Om
når du så kommer ind, så det er jo ikke her. Du kigger faktisk. Det er faktisk. Altså, nej, det er ikke helt. Ja. Hvis jeg gør sådan her, og så når jeg mærker Bodil, så kigger jeg over, og så prøver jeg at gå. Så tager jeg dig på plads. Sådan, der holder billedet, og nu går det i sort. Det er skide godt. Det er meget sjovt. Kim, har du ikke haft den opstændelse? Ja. Kør. 56 første. Og klar. Og sæt. Værsgo. Hvad vil du? Hvem er du? Folk er bange, fordi døden er livets største gåde. Jeg vil ikke dø nu. Jeg har så meget, jeg gerne vil. Jeg vil ikke dø nu. Hvem fanden er du, en engel? Hvem fanden er du? Hvem fanden er du? En engel. Er du sindssyg, Kæling? Er du sindssyg, Kæling? Ved du hvad? Skrub op på psykiatrisk afdeling, der hvor du hører til. Ja, tak. Ja, tak. Tak. Det har været helt anderledes at arbejde med Erik end med andre instruktører. Og det har det været, fordi Erik på en eller anden måde er en ener. Altså, det er vi alle, men han har en tilgang til kunsten, til filmen, til arbejdet, til skuespillerne, som jeg ikke har oplevet før. Han er enormt ærlig og hudløs, også i sin instruktion. Det har været meget teknisk, mere teknisk, end jeg har prøvet før, og nu kommer han der. Men jeg synes jo, han er... Han er lidt en særlig art, vi ikke har så mange af. Ja, men jeg tror, at hans indstilling er meget, at det tager den tid, til vi har det. Og til gengæld så er han jo også meget effektiv, for han ved godt, hvad han vil have. Men på den anden side, når der er noget, han vil have, så synes jeg også, at han skaber et rum af ro og tid til at gøre det, vi skal gøre, som er svært at finde nu om dagen. Han klipper jo filmen, mens han laver den. Det har jeg på den måde ikke oplevet før. Så jeg har lært meget af det. Jeg har lært enormt mange tekniske ting ved at arbejde sammen med Erik. Men det, der, jeg synes, der er så specielt ved ham, det er, at han formår at instruere enormt teknisk, samtidig med, at han bliver ved med at insistere på ærligheden i skuespilleren. Det er ret fantastisk. Og han melder klart ud, hvad han gerne vil have, så man er aldrig i tvivl, om han kan lide det eller ej. Og på værsgo, så I kommer samtidig i positur, og så kigger du op ind i billedet, og så kigger du den, og så falder den første replik, som i det tilfælde her er. Så giver du om hjertemassage. Ja. Og det er et stort billede, og vi gør os klar til det nu. Ja, vi er klar nu. Og Christian, du går lige et skridt længere tilbage. 3,45. Gå længere tilbage. Ja, tak. Tag den. Værsgo. Og så gav du ham hjertemassage. Nej, det... Jo, det gjorde jeg jo så, altså. Og fik du ham genoplevet sådan mund til mund? Nej. Eller jo, ja. Og jeg glemmer aldrig hans øjne. Ja, tak. Og tak. Det var perfekt. Og tak. Rigtig godt. Kan vi ikke prøve at se på det? Louise og Ida, ja. Kom lige her. Det var rigtig godt. Må Christian hen, det var perfekt. Vi går lidt tættere, ikke? Ja. Værsgo. Og så gav du ham hjertemassage. Ja, tak. Du skal vente, kom lidt længere ind, inden du siger den. Og så gav du ham hjertemassage. Nej, jo. Ja, prøv at lave den lidt blødere.
Og så gav du ham hjertemassage. Okay. Ja. Og så gav du ham hjertemassage. En gang til. Og så gav du ham hjertemassage. Vi tager lige igen. Christian, det skal du ikke tænke over, men du skal kun kigge på hende. Fordi okay. Vinklerne i forhold til publikum her er lidt underlige. Så ikke kigge i kameraet. Så det er det. Vi tager den igen. Og vi kører stadig. Værsgo. Og så gav du ham hjertemassage? Nej, jo, jo, ja. Det gjorde jeg jo så. Ja, tak. Og tak. Rigtig godt, tak. Christian. Rigtig sådan. Godt. Rigtig godt. Vi skal respektere døden og dødsriget, men vi skal ikke være bange for den, fordi der er ikke noget at gøre. Og der er ingen grund til at være bange for noget, hvor du overhovedet ikke spiller nogen rolle. Så er det, som jeg startede med at sige, det er jo mere interessant at sørge for at få noget ud af det, så når man kigger tilbage og ens liv er i datid, så kan du sidde og tænke på, det var det, og så laver jeg det. Så var jeg kæreste med hende der, det var det. Så blev jeg gift, så fik jeg et eller andet. Så har du dit eget eventyr. Det er fuldstændig gratis. Du har betalt licens med din indsats og knoklet løs. Hvad tænker du? Prøv at arbejde lidt mere for min skyld. Fordi lave den, så bliver det helt svært. Ja, så bliver det helt svært. Og du skal være i vinkel på mig hernede. Bare tag det roligt, langsommere. Jeg spiller min egen film ganske ud fra den betragtning, jeg har mægtig lyst til at spille. Og så er der en masse ting. Jeg synes, den der auteur-tradition er god, altså, hvor du både du står for både manuskriptet og for det ene og det andet. Og så bliver film, som jeg vil have det. Altså, det er min måde at arbejde på, og der, hvor jeg kommer fra med det dårlige selskab, der er vi vant til at producere selv. Også at spille en rolle, om ikke andet hovedrollen i hvert fald. Så jeg sender en kærlig tanke til Charlie Chaplin. Det er måden at gøre det på for mig.